Renegade Waiter er simpelthen i shoppen, eller en anden version af den, men den det er jo, altså, konceptet er lavet, hvad det er, jeg prøver at sige. Det er taget udgangspunkt i Renegade Raider, det plejer jeg at prøve at sige, og så hedder det Blaze nu. Men det er egentlig samme, bare den der lava-udgave. Og det er meget fedt. Det spiller med i dag, og i dag, det er nok den mest skuffede dag, jeg har haft. Nok siden så to sæsoner eller sådan noget. Altså, hejs, det har været forfærdeligt. Ja, og vi spillede meget, mange timer, så jeg skal klippe rigtig meget i det. Og det er gået skide hammerende godt, det kan jeg godt fortælle jer. Det bliver jeg glad for, det gør jeg. Ej, det var ikke den bedste dag, men sådan er det nogle dage, det var. Ja, det er ikke noget at gøre ved. Men enjoy the video. Renegade Waiter. Det tror jeg sgu ikke lige, jeg har. Ej, det er shoppen lige nu, så det har du nok ikke. Nej. Noget med ild i. Du har ikke nogen lille skins, har du? Ja, den tror jeg ikke, du har. Kom så, Isco. Hvad har du? Jeg har det hele. Det er meget. Selvfølgelig har du det hele. Jeg har det da. Oh, wait. Mange tak. Nå, oha. Der er sugar daddy sake der, eller hvad? Ja. Så er lige før, jeg får en god våben i dag. Ja. Men har du glideren, kønne? Jeg sad og kiggede, om jeg skulle tage den på, men så tænkte jeg, at jeg godt kunne se, hvor jeg lander, så det gjorde jeg ikke. Ja, okay, den er, voldsom, den der. Jeg skal være blind. 27. Han er crack. Han er nok. Nice. Hans ven kommer ud i vandet. Og han er bare lidt mellem mig. Ja. Det mindste hunting rifle ikke mindre i hovedet. Nej, men det kunne måske godt være, at de putte det. Hvad er det? Ja. Ja, sådan det med... Jamen, altså alle har dem jo bare. Så skal det være sådan, at det kun er lille og guld måske, der kan one-shot. Er det hende, der skyder? Jeg tror måske, det er hende, der er her. Ja, det er det. Ja, hun er her med mig. Hej, der er det, jeg lige hopper i hovedet på hende. Det kan godt være galt. Det er ikke galt. Så må du se en shotgun, så må jeg godt se det. Helikopter. Ja. Hvorfor kan jeg ikke bygge? Fordi det er faktisk et godt spørgsmål. Ja. Ja, det ved jeg ikke. Holy shit, Kuna. Så kan du forklare mig, hvorfor der er både nogle P90's, som hedder Compact SMG, og så er der nogle, der hedder Submachine Gun? Er der forskel? Nej. Overhovedet ikke, du har tjekket anden damage stats? Ja. Det vidste eneste, der skulle være forskel på den, det er, at den ene, den kan man sidegrade, den anden kan man ikke. Men jeg ved ikke, hvad det er, der dropper hvad. Om det er henchmen, der dropper den ene, og den anden er i keister, eller hvordan fanden det fungerer. Åh, shit, der by. Bruger jeg alligevel anden på det der ene væg der. Oh, fuck. Han er en snowskunger. Stik ham! I skal du tage den her? Ja. Åh, oh, jeg er boost. Oh, wow, 214! Jeg er ingen i år. Jeg skal til droppen Chuck til Isco. Jeg tror godt, man kan have 15 nu. Åh. Oh. Eller så kan man lage de der med rave. Ja, det er rigtigt. De er også begyndt at droppe dem. Og loot. Jeg kan godt få min lama og i sharks. Der er ikke nogen kønne. Det er fake news. Jeg synes bare, jeg har fundet dem, før, hvor jeg landet for, at det var mørkt. Og tager jeg nades med. Flere nades. Nå. Er det loot spawns, det her? Nå, okay. Nå, han var alene om det. Okay. Nice. Prøv at se, jeg sagde. Her og her. Okay, nu prøver jeg lige at have dem i siden hinanden. Ja, fuldstændig identisk. Vi hedder to forskellige ting. Aha. Submachine gun. Compact. Nu er det godt nok det to forskellige rarities. Der er en her, ja. Der er en af hver, eller begge lille af det her. Jeg ved ikke, om der er forskel i guld, men ellers så er det det samme. Ja, jo, det er ikke jo meget det samme. Prøv at fra den ene kan du... Nej, hvad? Jeg spillede med i hotbaren, ikke? Nej, det er rigtigt, de er lidt anderledes. Og den ene kan du sidegrade, den anden kan du ikke. Lige skulle med ind der. Tag med ind. Lige for mig. Ah, jeg står ind i min stær. Det er Jonesy. Der kommer en anden, der holder første. Fuck, der er mange! Han er død. That was a bit chaotic. Oh, der går ikke. Jeg tænkte, det var Isco, der kom der. Det var det ikke. Og så er tre mand med mig. Beater Isco. Over der. Han er smæk. Jeg havde 17 HP, da han nakket mig. Men der er to forskellige hold igen. Nå,
Altså, hvorfor er det, vi skal gangbanges hver rundt? Hvad kan du drabe mig, det der? Han er dead. Skal du 200 CD HP? Okay. Havde de åbnet vorten? Det tror jeg ikke. Fuck! Så har han bare siddet og ventet. Det er en læge, så havde han læst også af mig. Han er nede. Jeg glemmer altid, at man kan sidecrate bowls til hunting rifles. Det gør jeg altså lige. Wait, kan man det? Ja. Han one from mig. Ja, den der. Den anden en der. Ej, det er uheldigt. Ind i den der store bygning nordøst, der var det en eller anden, der blev smadret. Det er det, vi altid har sagt. Resell, det er meget bedre. Det er det bedste. Åh, jeg kan match. Ja. Yeah. Der kunne ikke lige bygge væk. Er det Kid Charge Shotgun? Hvad har den skadet for meget? Åh, oh, lige sådan der. Lige bedre. Den har du ikke på. Nej. Jeg får nogle lage med, skal vi? Jamen, de er bare ligesom under vand. Ja, nemlig. Eller i træer. Ja. Okay. Åh, oh, au. Okay. Ja, okay. Tag en flænk af dem her. Oh. Ja, jeg tager lige til ham der. Ja, der er en, der pludselig med. Han er headshotet ham, der får med dig. Great. Han timeouter ham der, eller hvad? Oh, der kommer hej. Der kommer hej. Den er en timeouter. Jeg tager ham over mig. Jeg tager til jer. Jeg brænder jer. Det kan du godt. Jeg brænder jer. Jeg ramte ham ja, med ja, den. Ja, ja, ja. Han er ramt, han er laseret, han er 1 HP. Jeg brænder ham. Jeg brænder ham. Burn! Burn, bitch! Han er virkelig... Han dør den der. Ja. Han rammer den. Han døde! Hot stuff. Very hot stuff. Oh my god. Jamen, han vil gerne have mig. Oh, han er fuldstændig smadret med den der shotgun her. Jamen, han tjekker mig. Ja, der dør jeg der. En lama. Der er to lamaer. Der er tre. What? What? Holy shit. Vi lander på en lama hver. Jeg tager den her over. Og den er sikkert her. Ej. De er nødlige. Så er der sent nok. Hvor er du? Angry. Nok. Nice. Oh. He's back. Broke. Han er cracked. Så har du ikke brugt dit launchpad? Okay. Selvfølgelig vil jeg ikke bruge det launchpad. Brug mit eget launchpad. Okay. Jeg kan bruge sådan en discount launchpad. Der er en på et blå også. Jeg ved ikke, hvor det har været. Oh shit. Der er en på et blå også, som rand. Fy, oh nice. Kan jeg ramme ham den anden? Han var nødskubbet ham, men han er kun ramt. Han er knocked. Nice. Han livet. Hvorfor lige? De lever dem alle sammen. Jeg tror ikke, at deres venner er i nærheden. Han finder mig aldrig. Imponerende, han fik os begge to på sammen. Ja, det er faktisk... ja. Jeg er på den her, for jeg landede ikke en på en før. Det var næsten en sætning. Ja. Så må lige... Ja. Med god vilje, så var det en sætning. Hvis vi lige skipper dansk efter anden klasse. Fem big shields. Det er endnu mere. Det er faktisk en mere end fire. Du holder dig til anden klasse, eller hvad? Både med fatigue over... Hvad? Han kan sgu lidt af hvert, altså. Fem, det er da en mere end fire. Det er da... Det er da bare god hovedregning, synes jeg. Nej, 1 HP. Okay, det kunne gå rigtig galt. Der er en der marauders lige bag os. De skyder på ham nu. Det kan jeg godt lide. De kan så stinks på ham. Åh, oh, fuck, det var ikke... Åh, oh, jeg det er det der. Åh, oh, fuck, der er en på... Oh, what? Hvor fanden kom han fra? Okay, den må pludselig at køre. Okay. Der var en lige pludselig inde i min boks. Ham havde jeg ikke set og hørt. Altså, sådan en Frenchy. Frenchy. Det er jo meget ikke Frenchy. Det er faktisk frenzy, det der. Men vi har synes, jeg er glad, når de kigger over og ser en rift.
glemmer man, at man ikke kan vente. Ja. Man kan nå at skyde den der, de falder ned i, inden de rører ned, og den så bare dør fall damage alle sammen. Jeg så en, der launchpaddede ind i den, så faldt de ned og lavede fall damage. Nå for søren. En der launcher, lige over sidst. Oh. Holy, han blev domineret. Hvad er det? Hvad er det? Ja? Nej, det er de andre. Nå, han havde shotgun, tror jeg. Nej, det er måske ikke den. Åh oh, fuck, den. Okay, jeg bliver laseret af nogle andre. Au, jeg bliver også skattet op fra toppen af den. Ja. Jeg bruger lige sådan en der. Jeg har ikke noget ekstra healing, det er lidt tændt. Nå, han har skudt for mig. Der er et andet hold, kan du lade være? Ja. Åh, oh, de rammer altså godt, den der. Der er Ilium. Han er op og ned. Åh, her. Der er Ilium igen. Wait. Nå, der er to der. Jamen, han er nok. Oh my god, Fortnite, jeg havde ikke fortjent det der. Og det er dem oppe på bakken. Jeg døde af shockwave. Yeah! Charge din mens, der du risser. Kan man det? Ja. Så kan det være, at de tror, at... Og du kan godt skyde, når det er sat i åbne af det. Domineret! 100... Domineret! 119 fra den afstand der. Ja da! Sådan er det at have den shot. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Havde vi nu siddet i andet af den træ, så havde den været der. Ja, yeah, true. Så, jeg har bare ikke noget liv. Ej, var du fortjent. Det, ja, så er du i en busk, da du skyder med den der. Nej. Nå. Fuck. Han, okay. Et HP. Jeg har ikke nogen match. Okay, what the fuck? Det fik jeg ikke mange hold. Det hold der. Han skal bare spørge. Hvad er det for en sniper ud af min kiste? Det er fucking nøgen. Jeg har fået en... Det er katten. Ja, hendes mænd er jeg. Gør ikke mit kill. Det synes jeg ikke, det er fedt. Hvor oh, han løber med? En med hende nede på den. Nice. Hvad så med de? Nå, det er Marauders, de andre. Okay. Han skal allerede. Bam. Nå, ja, det er der 1 HP. Kom op. Han er død. Sender dig muligvis ned. Det... Gør du ikke. Hvorfor? Det er mere, det er ikke. For mig, lige for mig. Not today. Oh. Today. For mig, for Søren da. Ja, der. Han er død. Hvordan er... Aaaaaah! Der kommer en anden over mig. Han er været på det der dumme... Shit, ja. Han er på den der... Ja, han førster. De er så... De skal fuck af, de der. Ej, ejs. Åh, de er dumme. Der er katten, står derovre. To nye. Han får et chokplads. Ja, han er et oppe. Nice. Hvorfor blokerer den af? Jeg kiggede herovre lige før. Hvad den ligger der? Nej, det er... Hvor fanden blev den af? Den kan ikke være gået over til det andet sted. Jeg er du sikker på, at du så den? Ja, 100%. Jeg zoomer ind på den med en sniper. Det er rent mange procent. Jeg tænker stadig, der er en sandsynlighed for, at du har været blind. Det... Kan jo godt være, men... Jeg zoomede ind på den. Jeg er ret sikker på, at det var en kat. Lige sætte autoen på, og så stopper jeg lige min optagelse. Og så prøver jeg lige at se, om jeg var blind. Jeg ved ikke, om jeg løber ind i noget. Jo, den står der. Jo, den står der. What? Nå, okay. Jeg blev lige blokeret af en træstamme, det er det fælde. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nej, jeg snabte sådan et bål. Fordi jeg skulle løbe ind i en dum. Ja, det er uældst. Det er selvfølgelig træls. Oh, han er lyd. Det er fucking fint. En der snipe. Nå. Ja, jeg tror, jeg dør. Jeg rammer en med min snakke med en. Jamen, der kommer helikopteren. Ja. Hvad gør med den? Den lyder til den hårde lander. Ja, han smadrer mig fuldstændig med den der.
Au, for fanden. En skælde. Nok. Hvor er der henten? Det er den okay name, hvor der er mig. Fedt. Kommer der noget? Kommer der noget? Ja. Så er der ham den anden. Oh my fuck. Der er sådan en på reboot, og så er der en oppe. Ja. Åh, men jeg dobbelt snapper dem på bakken, are you kidding me? Ja. Det er altså dem på bakken. Oh fuck. Ja, det er ikke snapper, det synes jeg. Ja. Fuck, man crouch egentlig hurtigt, når man har en healing. Der sidder fucking op på bakken, altså. Der sidder altid en op på bakken. Altid. Nå, de er begge sammen finde. Ah, nej, næsten G! Fik jeg midt op i. Ja, den har 50. En, han har 14 HP. Angry! Han sidder healer, tror jeg. Yep, hej. Jeg tror, der sidder en med i den bakken. Ja, han også. Ah, han har fuldt skørt. Nice. Skal være, at jeg missede de tre af hulskud. Ej, det er okay. Jeg har misset også... Ej, et shot af hulskud, dog. Ja. Du tog bare ønskelig, altså. What? Han... Åh, oh, det er triple drink af ham lige. Men, ja, ja. Yes. Ja, de okay, spiller... Okay, der står sniper deroppe. De skal lige... Drenge. Han har ramt lidt. Jeg tror ikke, han var meget... Åh, oh my god. Sætter han. Nej, han brugte sin launch. Åh. Oh. Han har drumgun selvfølgelig. Det er han skal, altså, mate, kunne du lige få dig liv? Og nogle andre sniper også. Altså, hvad fanden sker der? Hvor fuck, kan man få en hul på mig nu? Altså, hvad sker der? Kommer. Der er nogle andre, der er pissehammerne. Han har bare jagtet mig og jagtet mig. Ham der. Har grabbed ham. Ja, det er ham, der har jagtet mig. Jeg ved ikke, hvor længe nu. Men altså, han er lige sådan nu. Rammer mig ikke om fjorden. Ja, han har bare jagtet mig i sidste 2 minutter. Der står på bjerget bag os og snipede, jeg ved ikke hvor længe. Så ramte han ind i skuddet altså. Det gjorde han. Og I løb. Wow. Han nåskubber også. Okay. Altså, hvad? Er der en gud med den der? Jeg tror, har en anden. Jeg tror ikke, han har andet end den der. Det. I dag er jeg ikke klar til at reload her. Dag igen. Nej. Han ser mig ikke. Åh, oh, der er en oppe. Han er gået væk. Oh my god. Det virker ikke. Han er vildt low. Han død! Ja, yeah, kunne! Hav. Hvor er de sidder herude ved... Og den lige her. Åh, oh, fuck. Ja, så... Ja, så er to mand her. Okay. Fedt. De bare sidder og venter på... Okay. Nej, kat. Eller nå, jeg kan ikke en kat, men... Åh, oh, der var to, der landede på sådan en kiste. Oh my god, de pikker sig stadig. Hold on. Åh, okay, jeg må se. Oh. Ja, det var tilbage. Det er ikke egentlig målet nu. Åh, men... Det er for en kat. Oh, den er her. Så det er nej, der er ikke. Åh, oh, fuck. Jeg håber, han lige nåede på den. Åh, der kommer dem op fra... Bakken. Så skal du bare ikke lige dø til dem der. Du kan sagtens nå for mit kort. Tår til en forledning på, måske. Hvorfor han ned? Og så... Ja, en one shot den dumme kat mig. Stop no fucking way! Lazy. Ja. En ram 96. Og oven også. Oh my god. Not that time. Kom on. Hed. Ja. Fuck. Hvorfor er der to hold igen? Ej! Det var sgu da tricks. Ja. Take two. Okay.
Jeg hoppede af. Ja, det er der. Okay, de sidder ægte der. Åh nej, den der. De skyder sig også. De rammer mig fandme. De hopper ud. Ja. Ej, de... Det må jeg godt løbe med. Må jeg gøre, han rammer frem, han skal gå på den burst der. Åh, for... What? Jeg blev trippeldinget af den der burst der. Han er oppe. Altså, jeg ved ikke sige, at han er på controllerarmen der, men det tror jeg så muligt, han er. Han rammer godt med den. Oh. Oh. Nej. Jeg tror måske, du fik den ene ud. Han launcher. Oh, fuck. Oh my god, det er ikke med. Oh my god, han har noget crap on. Og han har 8 HP. Det var ham der, der laserede mig fuldstændig før. Tror jeg. Nej, det var ikke. Oh, helvede kunder. Altså, jeg har ikke lige regnet med at blive triple ding af en burst. Det er en normal. Det er rigtig uheldigt, og han så rammer, ja. Ouch. Oh. Det er hvad, du skal tage det. Ja. Yeah. Jeg fik en aldrig lån til at gøre. Sorry. Ah, det er selvfølgelig rigtig uheldigt. Sådan da. Den der hej, den kan man overvende sig af boys på det. Det er også lidt træls. Der er en eller anden, hans ven. Jeg er blevet med maske det her. Han launcher. What? Der røg ind og ind. Skalede den ene. Nej, den er værd. Han har ramt ham dernede ved dig. Fuck nice. Med de. Der står et hold oven, altså oven på agency. Oh shit. Yes. Scuff Gaming. Og et Mikkel. Jules eller Jules eller... Oh. Det er sgu et lækker skin. Ej. Værsgo. Kan du vente? Nej, det er... Nej, der lader bare to big shields ind. Lige foran døren. Jeg tror, der er en, der er død her. Eller så er det bait. Ja, men så healer de ind i bait også, så det er fint. Jeg skulle da skulle BG op mod os. Ja. Oh fuck. Nej, ah, drop'en går nu. Er der ramt i? Jeg holder en med, der skal et hold med eller andet her. Okay, bygge. Åh, oh, han er inde i min buff. Han er 1 HP. Nice. Fik ham. Og det snipers i busken. Nu skal passe på, hvad det er. Det er det eneste, vi mangler i dag for at blive ultra tiltet. Det er ingen løgn. Prøv at gøre, hvordan vi sidder der. Er han knocked? Send mig! Der bør jeg ligesom forkert vej. Det er jo heldigt. Hvorfor er der så mange mennesker, der gerne vil vinde, altså? Det er vores tur, drenge. I, ja. I kender ikke vores historie. Nej, det gør de sgu ikke. Ja, yeah, Patrick! Der er også ikke nogen, der er floppers, så vi bare fuck. Ja, yeah, det er det. Jeg prøver at gå ind. Okay. Jeg går bare med ind ud. Ah. Prøv at sende folk ud, bare sådan kunne holde op. Ja, men det er jo kun at vinde den her kun. Ja, men det har ikke nok liv. Nej. Gå ind og pushe mig ned! For helvede da! Ja, yeah, jeg havde også 90 HP, da den startede. Oh my god. Kæft, det var et skuffet. Ah, men altså, vi vinder, hvor du fortjener.